Velkommen til jer fantastiske fruiner og helt enestående seere derude. Nu er jeg tilbage på skærmen igen efter en lang pause, så det er jo et helt nyt program, som hedder Hvem er du? Og ja, det er jo alle mulige spændende personer, jeg har i studiet, og alle mulige emner. Så I kan godt glæde jer derude. Og i dag, ja, der har jeg besøg af en ung, smuk dame, som hedder Stine Marie Greisen, som er assistenttræner for Cirkus Trapez, så velkommen til dig. Mange tak, Jørgen, og tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt, og jeg har jo faktisk lavet programmer med dig for nogle år siden efterhånden. Det er et stykke tid siden, ikke? Vi er gamle gårde nu. Ja, det må man sige, så vi kender hinanden, men har dog ikke set hinanden i flere år. Ja, hvad var det? Var 2016 eller sådan noget? Ja, det var det nemlig, og det er jo også det, jeg hentyder lidt til, fordi du var jo cirkusartist i 2016 og 2017. Der gik du ind, gik ind i den her cirkusverden, og det var i Cirkus Trapez. Og prøv lige at fortælle om den her tid. Det må have været en fantastisk tid, ikke? Ja, jo, altså jeg var jo inde i cirkusverdenen, siden jeg var omkring 11 år gammel. Mm-hmm. Men min første rigtige sæson var jo i 2016. Og mm-hmm. altså, det var en spændende tid på det tidspunkt, og jeg var meget nervøs og meget ung og meget ny. Ja. Ja, fordi du er jo faktisk stadigvæk ung. Du er jo kun 24 år i dag. Ja. Ja, så du er stadigvæk ung, jo. Det vil jeg sige. Altså, ja. Men jeg var jo meget ung. Altså, jeg var ikke engang fyldt 18 på det tidspunkt, så det var jo stille og roligt lige at skulle finde mit fodfæste, men det var en fed tid. Ja. Det var en vild tid. Det var en fed tid, og der var masser af træning. Der var, altså, det var det fedeste. Ja. Det var de fedeste år i mit liv. Og jeg fik jo faktisk æren af at komme ind og se dig optræde i en af dine shows. Og være op og ride på elefanten. Hun er også dejlig. Ja, det må man sige. Og den her elefant her, det var noget med, at det var den sidste elefant. Er det ikke sådan noget med, at inden for cirkusverdenen, fordi der kommer nogle nye regler? Vi måtte ikke få flere cirkuselefanter ind på det tidspunkt, så det var den sidste, som vi havde. Og så havde Arena også nogle stykker. Mm. Men i dag er det jo i Knuthenborg Safari Park, og bor derovre, og er blevet simpelthen købt af den danske stat. Okay. Der var cirkuser, fordi der er blevet lavet en ny regel om, at vi ikke måtte optræde med dem heller ikke. Men det er sådan med elefanter i Danmark, de må ikke bare gå derhjemme. De skal blive brugt til noget, altså til noget nyttigt. Ja. Så vi kunne heller ikke beholde hende, og så skulle man måske rejse fra Danmark, eller hvad man nu havde lyst til. Og hun har det rigtig godt. Hun er sammen med andre elefanter over i Knuthenborg, og har fået et kæmpe elefantreservat, og vi overbesøger hende meget. Ja, det skulle jeg nemlig lige spørge om, fordi at hun må jo også savne jer. Ja. Ikke også? Det tænker jeg. Og kan I se det, når I kommer og besøger hende? Ja, altså, vi kan jo bare kalde på hende, og så kommer hun jo løbende, og så siger hun sine små lyde, sådan ligesom knorrenlyde. Altså, hun er jo glad, og hun, sidste gang vi var derovre, der viste hun rigtig stolt de andre elefanter frem, og altså, ligesom at, du skal se det og se det, og det var super spændende at se, hvordan hun faktisk på en eller anden måde kommunikerede med os, selvom at vi selvfølgelig ikke taler samme sprog. Nej. Men altså, I har også brugt rigtig meget tid med den her elefant, ikke? Ja, det har vi. Ja. Han har da haft den i, på det tidspunkt, tror jeg, hvad han har haft nu, 6, han havde den 36 år eller sådan noget. 36 år? Og hvor gammel er det, sådan en elefant kan blive? Altså, de kan jo blive, de i hvert fald mega gamle, 40, 45, 50 år gamle kan de i hvert fald blive. Men det er sådan lidt, det varierer, om de er i naturen, på grund af krybskytter og sådan noget, så det er sådan lidt svingende. Og så når de er i fangenskab, som man jo kalder det, f.eks. i zoologisk have og sådan noget, så bliver de oftest lidt yngre, end de gør i den frie natur, men det kan man på, hvad for et sted i naturen de er, fordi at der er rigtig mange krybskytter desværre, som jo skyder de her elefanter. Ja, og det er jo ikke fordi, de bruger elefanten sådan noget, det er jo de her stødtænder. Som, det er elfenbenen, de gerne vil have, som bliver solgt på det sorte marked og rigtig mange penge værd. Ja, og det er jo sørgeligt. Ja, det er synd. Fordi hele elefanten ligger jo der, det er bare de der stødtænder. Ja, og det er synd, at sådan et mægtigt dyr skal lide under det, fordi den bare har noget værdifuldt i dens tænder. Men er det ikke noget med, at altså, hvis man bliver taget i sådan noget, så får man vel også en kæmpe straf? Jo, de bliver fængslet. Altså, hvis det er de fra nogle bestemte lande, så bliver de jo altså, fængslet på livstid, og de får bøder. Og, altså, fordi det er, elefanterne ender jo med at blive udryddet. Ja. Og det er jo ikke det, de er ude på. Altså, det er jo ikke det, vi vil have. Nej, selvfølgelig. Elefanterne er en stor glæde til hele nationen. Altså, hele, Har du overhovedet nogen fornemmelse af, hvor mange elefanter der er tilbage på jorden?
Er der overhovedet nogle tal for sådan noget? Nej, altså jeg tror, der er nogle tal et eller andet sted, men jeg ved det faktisk ikke. Nej. Jeg ved, hvor mange elefanter vi har i Danmark lige nu. Hvor mange er der? Lige nu har de fik tre fra Arena, og en fra os, og så har de vist også hentet en elefant mere ude fra et andet cirkus, fra et andet land af. Okay. Så de er vist 5 elefanter over i Knuttenborg, og så har de jo altså i hvert fald 2 i Givsko Zoo også, og altså så de er jo sådan, og så er der jo indiske elefanter i København Zoo. Ja. Og vores var jo ikke en indisk elefant, det var jo en afrikansk elefant, ja. Så de store øer. Ja, de store øer, ja. Ja, den er også fantastisk flot, kan man sige, ikke? Og lidt nuttet med de der store. Jo, i hvert fald. Ja. Men så var det jo så, at efter den her fantastiske tid, så valgte du lige pludselig at holde en pause. Hvorfor gjorde du det? Jeg mødte en rigtig, rigtig flink mand dengang, og var sammen med mig nu i rigtig, rigtig mange år. Og vi fik os en søn, der hedder Nikolaj, som er 4 år i dag. Så jeg stoppede simpelthen, fordi at, jeg skulle føde. Jeg stoppede lidt halvsent. Jeg var 6 måneder gravid eller sådan noget, da jeg stoppede i Sirius, og så tog hjem. Og så, ja, så var det på tide, at jeg ligesom holdt mig en pause, og så brugte jeg nogle år på det, og så fik jeg mig et barn mere. Okay, ja. Og så, Så gik tiden bare? Ja, og jeg studerede og har taget nogle fag. Og hvad er det så, du har studeret? Jeg har taget nogle enkelte fag til HF, og i år der så afslutter jeg så med, fortsætter jeg så med at tage min HF og vil have en fuld HF. Ja, okay, okay. Men al den her tid, du gik hjemme, savner du ikke det her cirkusliv? Fordi det er jo et specielt liv, og det er jo, du ved, altså det er jo hver dag, hvor at, så sidder folk og klapper og ser frem til det her show, og det giver vel en eller anden ros i kroppen, ikke? Jeg elsker at træde ind i manegen. Jeg elsker den her summen fra publikum af. Ja. Det er det, jeg brænder for. Jeg brænder for at se hende, den lille pige, lyse fuldkommen op i hendes ansigt, fordi hun ser noget, hun aldrig nogensinde har set før. Det der blik, man får fra børnene, det er jo ikke deres forældre. Det er ikke dem, jeg prøver at imponere. Det er de små børn, der sidder og er helt nye og kommer og tænker, åh, hvad er det her cirkus? Fordi cirkus er en national god ting. Det er en ting, vi virkelig skal værne om. Det er en ting, der er ved at uddø. Og det synes jeg er synd. Ja. Fordi det er, altså det er jo kunst. Og det er jo noget, som du sikkert har gjort, da du var lille, gået med dine forældre i cirkus. Ja. Det er noget, jeg har gjort. Men det er der faktisk ikke så mange, der gør i dag på samme måde. Og det synes jeg er synd. Fordi jeg synes, at når der kommer cirkus til byen, så er der plakater alle vegne og så videre, så det er da ikke, fordi folk ikke ved det. Jo, jeg tænker, det er tv, iPads, mobiler. Man går bare ind og ser noget andet i dag, altså på en eller anden måde. Det er lidt synd, fordi at de ser jo det meste på deres telefoner og iPads, og det er det, der interesserer de unge og de små i dag. Det er jo spil og konsoller og sådan noget. Det var der jo ikke i gamle dage. Der var jo altså, ikke de samme ting at glæde sig til. Nej, det er også det, jeg siger. I dag der er verden jo så stor. Altså, der er så mange muligheder. Det er næsten, hvad man egentlig gider at bruge sin tid på, kan man næsten sige. Ikke? Mens førhen, der var der ikke så mange store begivenheder. Og så når der så kom cirkus til byen, så skulle alle bare hen og se lige det. Ikke? Præcis. Så var det jo en kæmpe stor ting, der faktisk skete noget i byen. Mm-hmm. Og det har vi så også kunne mærke efter coronatiden. Det her med, at vi har haft stor opbakning efter coronatiden. Kom ud af sit hjem efter 2 års nedlukning. Og faktisk kunne komme ud og se noget. Ja. Okay. Det betyder meget for børnefamilierne. Mm. Og vi får god respons tilbage på vores show i år, så det er rigtig dejligt. Men er der så sådan, at der er fyldt op hver eneste gang, eller er der masser af ledige sæder hver eneste aften? Ikke hver evig eneste aften er der fyldt op, men altså, vi har gode sæder til. Vi har gode masser af publikum inden, og vi gør det jo sådan, at i hverdagen der spiller vi på plejehjem for de ældre, og så er vi ude og lave nogle shows for dem, for at der sker lidt for de ældre på plejehjemmene, for de har jo også siddet inde i 2 år, og ikke altså og nærmest halvdelen af tiden ikke at kunne få besøg og så videre. Ja. Og så i weekenden, så er vi på campingpladser og selvfølgelig også cirkuspladser, men for det meste også på nogle campingpladser og nogle af de store campingpladser op igennem landet. Okay, okay. Jamen fedt. Nu er du som sagt tilbage igen, som du siger, og altså dengang du trådte ind og begyndte igen. Hvordan var følelsen i kroppen der allerførste gang, efter din lange pause? Jeg var spændt. Ja. Jeg var rigtig, rigtig nervøs. Jeg startede jo ved Kolden Julecirkus sidste år, fordi at, der ville min søn gerne være med. Så startede jeg, og første gang jeg skulle ind i manegen, der var ved at kaste op.
Okay. Selvom det er nogle... Jeg lavede numre, som jeg faktisk havde lavet i år 2016 også. Mm. Kom tilbage med gamle gedenummer, dog havde vi fået nogle nye geder, og jeg har trænet dem op. Og... Altså, men puha, jeg er nervøs. Ja. Også fordi jeg havde ikke min bedste ven med. Nej, det er rigtigt. Elefanten. Ja. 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 Jamen altså, det kan jeg godt se. Det, men det er jo igen, det var alligevel nogle år, ikke også, hvor du ligesom var væk fra det, ikke? Det var det. Og så lige pludselig skal tilbage i gamet igen. Det kræver alligevel lidt, ikke? Selvom du bare er så rutineret. Det kræver at hoppe ud i det med bind for øjnene, og så bare gå ind. Mm. Man skal ikke tænke, man skal slå hjernen fra. Ja, okay, okay. Hvad med udvikling som artist, altså cirkusartist? Hvordan er den for dig nu her? Altså, er der meget, du sådan ligesom skal have samlet op på, eller er der noget, som du øver dig på fremad, du skal altså, kunne, og så videre? Ja, lige nu, der er jeg ved at arbejde på nogle rigtig nye numre. Mm. Jeg vil gerne have lave et nyt duotrapetsnummer med Lasse Hassager, en ung artist op fra Nordjylland af. Ja. Som jeg er rigtig spændt på. Og det er selvfølgelig noget smidighed, der skal trænes igen, og det kan jeg godt mærke, at det gør ondt. Og noget styrke, der skal samles op på. Mm. Mm. Men altså, min dyrenummer, de sidder. De sidder? De sidder altid. Ja, og der er jo det der med gæderne der. Jeg har gæderne, og så ja. Er jeg inde med en araber, Valak. Chitan, som jeg optræder med, og så regner jeg med, at jeg nok skal optræde med nogle ponyer næste år, og jeg er ved at udvikle et voltigeringsnummer også. Og... Hold da op. Ja, men, det er godt med mange jern i det. Ja, det må man sige, men det tager jo lang tid, altså dyr, det er jo ikke bare, du kan ikke bare lige sige det, nu skal du lige gøre det, altså det kræver jo virkelig meget at skal lære dem op i et eller andet, ikke? Og hvad for nogle teknikker bruger du? Jeg har et rigtig, rigtig tæt samarbejde med Bernhard Kaslowski, som er en af verdens bedste dyretrænere. Ja, han har mange fantastiske dyr. Han har rigtig mange fantastiske dyr. Ja. Og det er jo også ham, der ejer alle de dyr, som jeg optræder med. Mm. Og jeg bruger Bernhards teknikker. Det er læring gennem leg, læring gennem foder og læring gennem gentagelser. Ja. Det er faktisk det vigtigste. Det er de tre keywords. Det er gentagelse, foder og leg. Så længe de synes, det er sjovt, så længe de er nysgerrige på det, så kan man også få dem til at, hvad er det? Mm. Og gentager man det nok gange, så sidder det. Ja. Og så kan de godt lide tweets. Alle dyr kan godt lide at få lidt ekstra udbidder. Går det så gerne at blive for tykket til sidst? Nej. Bare sørg for, at det er nogle ordentlige udbidder, nogle sunde udbidder selvfølgelig, og så altså, noget frugt og sådan lidt. Ja. Find ud af, hvad de godt kan lide. Det gør meget. Ja. Hvis nu du skal ligesom, lad os nu sige, tage gæderne. Lad os nu sige, at de skal lære et nyt nummer. Ja. Og de aner jo slet ikke noget om det her. Hvor lang tid tager det, fra du egentlig starter til at begynde at lære de her gæder, til de egentlig kan optræde med det her nummer? Vi fik jo nogle nye, kæmpe, store hollandske gæder. Mm. De er jo større end vores pony. Ja. Og dem er begyndt at arbejde på en fritidsdressur med. Det startede vi. Vi fik dem 3-4 uger før vi startede sæsonen. Og jeg er inde og optræde med dem nu, og lige nu der går de rundt fint ved siden af hinanden, tre runder, og drejer rundt og går ud. Mm. Det er det, vi har nået indtil videre, og nu er vi jo godt inde i sæsonen. Så lad os se om til jul, at så har jeg et fuldt ordentligt nummer med dem. Og det samme med vores alpakaer, vi har også lige fået nye alpakaer, og de er også inde i det nummer. Mm. Og det samme med en frihedsdressur, de går også bare rundt og går ud igen. Okay. Fordi lige nu der gælder det om at få dem trælervante, det gælder om at få dem manegevante. Så derfor er det godt nok at have dem med til publikum og så videre og så videre, men de kan ikke rigtig så meget endnu, udover at de kan gå fint rundt og se rigtig rigtig søde ud. Mm, ja, men altså det er jo trods alt også et eller andet, ikke? Altså bare det der med at der kommer nogle dyr ind og folk de ser dem, det. Lige præcis. Det er trods alt. Så 6 måneder til 7 måneder så tror jeg at så har jeg et fuldt nummer fra jeg starter til jeg slutter. Okay. Er der samtidig noget der går? Hvis de har talent for det. Ja, ja, selvfølgelig. Er der ikke nogen gange noget, der går galt, du ved, når du får de her dyr ind, og så lige pludselig er der en, der løber den modsatte vej, at den skal og alt muligt? Jo, og det må man selvfølgelig tage med. Man kan jo ikke bestemme over dyr. Nej, nej. Men jeg har det sådan, jeg prøver selvfølgelig igen. Går det galt? Jeg har et hestnummer, hvor at, den skal stilles op på sådan en taburet, for eksempel. Mm. Vil den ikke det? Og jeg prøver 2-3 gange at sige, kom op, og den så altså, går ned og går væk, så lader jeg bare være. Okay. Jeg presser ikke mine dyr til noget, de ikke vil. Nej. Det er meget vigtigt for mig, at de også har det sjovt, imens de er inde i manegen, og de også føler, at det er en rar oplevelse. Fordi ellers, så, hvis jeg presser mit dyr til noget, så gider den heller ikke yde noget for mig. Nej, okay. Mit dyr skal have det godt, og det er meget vigtigt for mig, at de føler sig trygge og vante.
Det lyder til, at det er dejligt at være dyr, når den skal være sammen med dig i hvert fald. Nu er det også din søn Nikolaj på 4 år. Han er jo den yngste, eller Danmarks yngste cirkusartist. Det er han. Ja. Og hvordan, altså, hvordan tager han det? Altså, er det også bare en leg for ham? Han elsker at være cirkus. Det er det fedeste. Det var jo grunden til, at jeg kom tilbage. Ja. Det var jo, at Nikolaj han ringede til Isabella og Bernhard, min gamle cirkusdirektør, og siger, må jeg godt komme og optræde cirkuset? Okay. Og så sagde de, men hvad vil du gerne optræde med, Nikolaj? Mm. Jeg vil godt optræde med Punito. Og det er vores lille miniatyrpony, der både sparker, bider og æder alle andre mennesker end ham. Okay. Så er det sagt ærligt, den er, ja, den er ikke særlig sød ved mig. Okay. Det er ikke en uge siden, at den sidst har bidt mig. Så... Ej, så det med at have stivkrampe og hvad ved jeg, vaccinationer. Ja, sad lige ballen. Hold det op, det må have gjort ondt. Ej, det er ikke med dig. Videre. Du er vant til at blive spist. Ja, lige den. Okay. Men den er en lille ballade med, men den har altid været sød. Nikolaj, det er sjovt. Den bider ham ikke, den sparker ham ikke, den hører efter, hvad han siger. Nå. Den kan måske mærke, at han er et lille barn. Jeg ved det ikke. Bernhard siger generelt, den ikke lide, den kan ikke lide kvinder. Nå, okay. Det er fedt, men den sparker altså også ud efter ham. Det har du så fået konstateret, ikke? Den sparker altså også ud efter Bernhard. Nå. Men det gør den altså ikke ved Nikolaj. Det er som om, de har en eller anden... connection. De kan se hinanden, de ved, hvad de skal gøre. Mm. Så han er inde og optræde med den. Ja. Han er ved at øve sig på en frihedsdressur nu. Mm. Men lige nu der har han en lille longe i, og så løber han rundt, og så får han den op på sådan en hest og laver pæne komplimenter, og får den til at lave med ben, kryds, osv. osv. Ja. Men han har flair for det. Den lille har flair for det. Ja. Han er dygtig til det. Ja, det er da fedt. Ja. Det er da fantastisk. Altså, så må du også være en stolt mor, ikke? Det er jeg. Ja. Oha. Det Altså, når du har været i branchen, og så se din lille søn, han giver den gas. Jeg elsker det. Altså. Jeg kan bedre lige at se ham, end jeg kan lige at se mig selv. Altså, hans nummer er bedre end mit, og han er så dygtig og laver så fine komplimenter, og tager sin, tager sin ene arm bagved og den anden foran, og bukker så flot. Altså, mor bliver så stolt. Jamen, det kan jeg da godt forstå. Det kan jeg da godt forstå. Han kom ud, så spørger han, mor, var jeg ikke bare sej i dag? Sådan rigtig overlegnet. Jo, det var du da i hvert fald. Og, altså, han får ros til skyerne af alle de andre, og han elsker det. Og han elsker at træne, og jeg kan se, at det er noget, han godt kan lide at bruge sin tid på. Mm. Og så udvikler han sig også som person og som menneske, og lærer for empati for dyr, og lærer for empati for andre mennesker. Han lærer, hvor vigtigt det er, at man overholder, hvad man lover, og at man skal møde op til tingene, og at der er det lyder show, til, at han bliver, det lyder til, at han bliver meget hurtigt voksen, faktisk. Fordi det er også sådan lidt nogle voksne ting også, kan man sige. Helt det der sikkert. Med at overholde ting og så videre, ikke? Selvfølgelig har han nogle dage, hvor han siger, det gider ikke. Mm. Det får han også lov til, for han er kun 4. Ja, det er jo det. Det er jo det. Han havde en fødselsdag for et stykke tid siden, som han ringede ud til Bella og Bernhard, og så siger han, jeg skal til fødselsdag, så jeg kan ikke komme den dag. Og så siger han, men jeg vil gerne komme dagen efter. Og så var Bella og Bernhard sådan, jamen selvfølgelig, Nikolaj, skal du til fødselsdag? Og så kom han dagen efter. Jeg savnede godt nok at være i cirkus i går. Mm. Men det var sjovt til fødselsdag. Ja, ja. Så jeg tror bare, det er, fordi han elsker det så meget, at han ligesom... Han ved, det er vigtigt, at han møder op til tingene selvfølgelig, men... Ja, det er faktisk bare en leg for ham, tror jeg. Ja, selvfølgelig. Rigtig mange punkter. Ja, men det er det jo i den alder, ikke? Det er dejligt. Det er noget med, at du har en ny duo sammen med Lasse Hassager. Ja. Prøv at fortælle lidt om det. Altså, mig og Lasse, vi har arbejdet sammen i et par år efterhånden, hvor vi har kendt hinanden, men ikke rigtig arbejdet sammen. Så kom vi til julecirkus sidste år, hvor at, han optrådte jo i Cirkus Trapez, og det havde han gjort hele sommeren. Og så snakkede vi lidt sammen, og vi blev gode venner og sådan noget, og kendte hans kæreste og rigtig søde pige. Mm. Og så endte vi med at snakke om, at det kunne være, at vi skulle lave et nummer sammen. Fordi vi laver allerede gedenummer sammen, som er mit gamle nummer, som så er en kombination af det og så nogle nye geder og sådan lidt. Ja. Og så blev jeg assistent i den her sæson til hans jonglernummer, fordi han er en fantastisk dygtig tempojongler. Mm. Og en fantastisk dygtig diablo-artist. Altså, lad os sige, han har mange talenter. Ja. Og så laver han akrobatik, og jeg har jo været danser i mange år, så vi snakker sådan lidt om, hvad gør vi lige, og hvad synes vi? Så vi har besluttet os for, at vi begynder at træne til et duo-trapeznummer. Mm-hmm.
Og så vil vi lave det næste år. Og ligesom rejse ud med det, og så kunne jeg lave mit nye ringnummer, som jeg er i gang med at arbejde på også, og voltigeringsnummer. Og ham og hans kæreste er i gang med at lave et akrobatiknummer, som jeg selvfølgelig også kommer til at være lidt en del af, og så videre. Ja. Men det er den her nye duo omkring vores duo-trapetsnummer, fordi at der er ikke særlig mange, der laver statisk trapets som en duo. Ikke i dag. Mm. Ikke i dobbelt trapets, så er det normalt to trapets ved siden af hinanden. Det gør vi ikke. Vi gør det på én stor trapets, og ligesom, du ved, han griber mig og bliver kastet op, og så griber han mig i fødderne og alt sådan noget. Og det synes vi, der mangler, så derfor, det synes vi, vi skulle gøre. Jeg har lidt erfaring inden for, en del erfaring inden for at være luftartist og så videre. Jeg har lært en del af Isabella Enoch, som har lært mig op, da jeg var lidt yngre. Ja. Meget yngre. og Lasse har jo stor erfaring inden for akrobatik og det her med, at han er akrobatikpartner. Ja. Så ved at kombinere det, så er vi simpelthen ved at lave et fantastisk duo-trompetnummer, som er klart til næste år. Til næste år, ja. Til næste sæson. Og så det er simpelthen det, der skal ske til næste år, alt det, du har fortalt her. Eller skal der ske noget mere? Jeg tager en HF, som jeg skal have sideløbende med det her. Det bliver hårdt, men det bliver godt. Ja, det gør det. Og så skal jeg lave et voltigeringsnummer til næste år. Fordi det er jeg allerede begyndt at arbejde på nu, og er rigtig godt i gang med det. Og det synes jeg er meget vigtigt. Og så vil jeg gerne lave et ringnummer, og har bestilt min nye ring hjem, og begynde at træne smidighed og så videre, som der skal til for at lave et rigtig godt ringnummer. Mm. Så jeg regner med, at de tre numre laver jeg næste år. Et voltigeringsnummer, et ringnummer og et duotrapetsnummer. Mm. Og så ved jeg, Lasse, at han laver selvfølgelig sit tempo jonglering, som altså, han har fået mange priser for, rigtig, rigtig dygtig, en god ungdomsartist, og hans diablo-nummer. Og så kan han selvfølgelig også være klovn, det kan vi begge to. Vi har også lavet en del klovneri og så videre sammen. Og spredstolsmeister kan vi begge to være også. Og ja. Vi har mange poster. Kære barn har mange navne. Det må man sige, det må man sige. Og så er det her akrobatiknummer, som jeg også håber på at blive færdig til næste år. Men det er vi sådan ved faktisk at være nogenlunde godt i gang med. Ja. Så det er det, der kommer til at ske til næste år. Og så selvfølgelig Nikolajs nummer. Ja. Han skal udvikle sig som artist også. Det er jo det, du glæder dig mest til. Det er det. Det er det. Han skal have sig nogle ponyer. Ja. Nogle flere. Han har jo Bonito nu, som er Bernhards pony, som han er ved at lære at øve sig i sin frihedsdressur med. Mm. Men han vil jo gerne have nogle flere ponyer. Og han vil gerne have en ridepony, og han vil gerne ride ind til en frihedsdressur på sin lille pony som cowboy med en pistol, og så vil han gerne rulle pistolen op. Okay. Og så ligesom, skal det så være en pisk, og så vil han gerne fremføre de her fire ponyer, der sådan skal løbe rundt om, imens han sidder på Bonito som sådan en cowboy. Okay. Ja, det er hans egen lille små idé, og jeg kan godt se det for mig, og det skal nok blive godt. Det skal nok blive men godt, men altså, jeg glæder mig til at se hans udvikling, og se, om han får det lavet, fordi at, altså, han øver sig, han er godt i gang. Og jamen, hvor meget øver han så hver dag? Altså, gør han det hver dag? Han træner ikke hver dag, heldigvis. Nej. Han træner sine komplimenter hver dag, og strækker ud hver dag og sådan nogle ting, men han optræder i weekenderne, og han træner i weekenderne. Okay. Fordi jeg mener, det er vigtigt, han skal også være barn imens han er barn. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Det må være et trækplaster for publikum at se Danmarks yngste cirkusartist. Er det ikke tænker det? Jeg. Ja. Jo, altså de synes jo, han er kær. Ja. det er han jo også. Og jeg ved, at der er mange små børn, som synes, det er fedt, han er inde i managen. Mm. Og de kommer også bagefter og siger, åh, hvor var ham den dreng mega sej. Og det tror jeg, det har meget med, at de kan relatere til det. Ja. Altså, de kan jo se sig selv derinde. Hvis han kan, så kan jeg også. Ja, og det kan sætte nogle drømme i gang hos andre små børn også, jo. Ja. Og se, jamen det kan faktisk godt lade sig gøre, jo, hvis man har lyst til det, ikke? Og det tror jeg, det er meget det. Og så selvfølgelig er det et form for trækplaster. Altså, det gør meget. Og forældrene, de ved jo også, de har Danmarks yngste cirkusartist. Ja. Og det er jo også det, når de ringer og spørger os om kommer. Ved optræder den lille fyr i den her weekend? Ja, det gør han. Så det er jo, det er jo dejligt. Ja, det er det. Det er det. Men nu synes jeg, at vi skal se nogle klip, som du har taget med fra cirkus. Det synes jeg da også. Og kan jeg se? Det kommer her.
Ja, så fik vi et lille klip her, og det var jo filmet sådan helt privat af en, du kender, ikke? Så, jo, det var det i hvert fald. Ja, så det kan man sige, det var holdhåndkamera. Det var exclusive håndholdt telefonkamera. Ja, nemlig ja, fra cirkusrækkerne der, ja. Ja. Hvordan er det der med at være mor og cirkusartist på samme tid? Altså, det må også være sådan lidt krævende, ikke? Det er hårdt. Ja. Rigtig, rigtig hårdt, for jeg har jo også en 2-årig ved siden af, som er ved sin far i nogle weekender, og så er han med mig og forsøger at kombinere det, og nogle gange så skal han jo sove til middag og sådan noget, så det er hårdt, men det er fedt, og han kan også godt lide at være der, så det er jo også det, der gør, at jeg er der mest for Nikolajs skyld. Ja. Fordi at han elsker at lave cirkus, men at han kan se storebror få lov til at følge sine drømme, og så håber jeg da også, det vækker en lille drøm i ham. Ikke at han behøver at være cirkusartist, han kan jo være musiker, han kan jo være skuespiller, han kan være læge, han kan være tandlæge, han kan jo vælge lige, hvad han har lyst til at være. Men at han tør at forfølge sine drømme, og det håber jeg, at den her cirkusturné prøver at vise begge mine drenge, at uanset hvad de vælger, så det de skal gøre. De skal gå efter drømmene. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Så det er den måde, jeg prøver at takle det her med, at jeg er nødt til at være en god mor på samme tid, men jeg er også nødt til at sige, at I skal også have lov til at følge jeres drømme. Ja, selvfølgelig. Så det er hårdt, men det er fedt. Her til sidst, hvordan er det med, når du, hvad elsker du mest med at arbejde med de her dyr undervejs? Altså, hvad er jeg elsker det mest trækpladser ved det? Jeg elsker mest, når jeg kan tænke ligesom dyret. Altså, det betyder meget. Det der med, at man føler, at jeg ved, hvad den gør. Jeg ved, hvad der kommer til at ske. Og så elsker jeg at arbejde med dyr, fordi det giver så meget kærlighed og ro og god tid. Og altså, det betyder meget. Ja. Så jeg tror, det er det der med, at man får en ven, man godt nok ikke kan snakke med, men med det her bånd, man skaber mellem dyr og menneske, det er det, der gør, at jeg bliver ved. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Jamen, det er da super godt, og man kan jo vende rundt og sige, at du er et eksempel på, at man ikke behøver så altid at følge det, man normalvis gør som arbejde og så videre. Man kan også vælge en helt anden vej. Det kan man. Og man kan også få sine børn til at, ligesom at følge en helt ny vej, som Nikolaj han gør her, bliver Danmarks yngste cirkusartist, og det er jo simpelthen fantastisk år. Det er dejligt. så hvis der sidder nogle seere derude og tænker, jeg kunne egentlig også godt tænke mig at følge min drøm, hvad vil du så sige til dem? Gør det. Uanset hvad, kæmp for jeres drømme, følg jeres drømme og tro på jer selv. Ja. Man kan ikke andet end at rejse sig op og starte forfra. Hvis det ikke lykkes første gang, så lykkes det 10. gang. Bliv ved og kæmp for det, I tror på. Stine Marie Greisen, jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker her i programmet Hvem er du? Og nu fik vi da i hvert fald svar på, hvem du er og hvem din søn er. Ja. Så tusind tak for det. Selv tak, og tak fordi jeg måtte komme, og tak fordi jeg måtte være på jeres skærm, alle se jer. Det var rigtig, rigtig dejligt. Og så håber jeg, fik et lille indblik i, hvem jeg er. Og så håber jeg, I kommer ind og ser Stivus Trapez. Ja. Jo. Det, nu er du i hvert fald gjort opmærksom på det, kan man sige. Lige præcis. Så tusind tak for det. Og til alle jer fantastiske seere. Jamen altså, jeg er jo selvfølgelig tilbage igen, snart igen, og med en ny gæst i studiet. Og indtil da, ja, så må I have det helt fantastisk derude. Pas på hinanden. Hej så længe.